En af mine yndlingspersoner i det nye testamente, det er apostlen Peter. Ham handler det om i dag, første søndag efter påske. Grunden til, at han er min favorit, det er faktisk først og fremmest, at han fremstår fuldstændig gennemsnitlig, almindelig og normal. Her, midt i en unormal tid, der handler gudstjenesten i dag om glæden ved det normale. Disciplen Peter er en mand, vi møder mange gange i det nye testamente. Han er Jesus' gode ven og højre hånd, og han får ofte rollen som leder for de andre disciple. Det kan virke lidt mærkeligt, at Peter får den rolle, for han udmærker sig ikke på nogen måder. Han fremstår ganske almindelig, gennemsnitlig og normal. Peter fremstår gennemsnitligt begavet, når han enten misforstår eller ikke forstår, hvad Jesus siger til ham og de andre disciple. Peter fremstår gennemsnitligt trofast, når han svigter Jesus, så snart at det bliver ubehageligt for Peter at holde fast ved relationen. Og han fremstår gennemsnitligt troende, når tvivlen vælder op i ham, netop som det var vigtigt, at troen kunne holde ham oppe. Peter er altså ikke særlig from, særligt begavet eller særligt vedholdende. Tværtimod, Peter er helt normal. Lige nu, der oplever vi som samfund noget, der er helt
unormalt. Og samtidig så er alt det, der foregår omkring os, paradoksalt nok, med til at åbne vores øjne for glæden ved det normale. På grund af corona, så er meget af det, der ellers får os til at skille os ud, lukket ned. Lige nu er der ingen af os, der kan gå til japansk, til faldskærmsudspring eller til jazzballet. Og vi kan ikke engang låne en bog på biblioteket om det. Vi kan ikke vise vores personlighed ved at rejse et særligt eksotisk sted hen, ved at få klippet en særlig fix frisyre eller gå til en bestemt koncert. Alt det, som får os til at skille os ud, som definerer os som særlige individer, det er lukket ned. Det vi kan gøre, det er de helt normale ting. Det, som alle andre også gør. Vi kan købe ind i Netto, vi kan gå en tur udenfor, og vi kan ringe til en, vi holder af. Vi kan, som rigtig mange gør det, anskaffe os et kæledyr, så vi kan lære hunden at give pote eller sidde i sofaen og høre katten spinde. Alt sammen helt almindelige og ordinære ting, som holder sig inden for normaliteten. Disciplen Peter, han er et menneske, som også holder sig inden for normaliteten. Det ved Jesus godt. Jesus kender til Peters almindelighed. Jesus kender til Peters gennemsnitlige begavelse, gennemsnitlige trofasthed og gennemsnitlige tro. Og alligevel regner Jesus med ham og betror ham en opgave. Det helt almindelige menneskeliv, det der er helt normalt, bliver her fremhævet som noget brugbart og noget Gud vil knytte sig til. Det var os på kort formel, hvad Gud ville vise os, da Gud blev født som mennesket Jesus. Gud blev født ind i det helt almindelige menneskeliv, for at vise os, at her i det normale liv, her kan vi finde Gud. I den her uge, der fik mine to yngste børn endelig lov til at komme i skole igen. Og den almindelige oplevelse af at tage afsted om morgenen med skoletaske, madpakke og penalhus og vinke farvel ved skolegården, det fyldte mig med en glæde ved det normale, som jeg ikke har mærket så stærkt i lang tid. Og jeg fornemmede i ansigterne på de andre børn og deres forældre, at den glæde ved det normale, den var jeg langt fra alene om. Glæden ved normaliteten. Kan I glimt vise os det, som også er kristendommens pointe? At livets og glædens Gud findes midt i det normale. At Gud knytter sig til mennesker. Til helt almindelige mennesker med helt almindelige og normale liv. Som dit liv og som mit liv. Amen. Stand as you believe.
os bede sammen. Fader vor, du som er i himlene, hellighed vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje, som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen. Modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Faderens og Sønnens og Helligåndens navn. Amen.